Hvad er en skruebrækker, og hvorfor er han psykonederen? En skruebrækker er med korte ord en person, der tager strækramt arbejde. Lad os kigge på et eksempel. Her er en arbejdsplads. Her bliver produceret cowboybukser. Arbejderne på den her arbejdsplads er ikke tilfredse med deres arbejdsvilkår, og derfor nedlægger de arbejdet og går i strejke. Arbejdsgiveren henter nu arbejdere ind, der er villige til at tage arbejde under de arbejdsvilkår, som han dikterer. Skruebrækkerne ødelægger altså strejken imod de dårlige arbejdsvilkår. Det betyder, at arbejdsgiveren kommer til at bestemme over løn og arbejdsvilkår, og at arbejderen ikke har noget at sige. Det betyder, at arbejderne vil få de dårligste arbejdsvilkår og den laveste løn, som nogen vil tage arbejde for. De gule fagforeninger støtter skruebrækkeri ved eksempelvis at forlange, at man forsøger at arbejde under en strejke. Derfor bør man ikke være medlem af en gul fagforening.